afvikler de årlige kalkprøver i dag, hvor vi kører rundt i hele kalkbruddet. Jeg har set i nogle gamle rutebøger, at vi har kørt siden 1982 hvert år. Så det er jo meget godt. Og der er kun en af de gange, hvor det har været regnvejr. Og så i dag har det også været regnvejr. Men nu er det tørt. Men nu er det godt. Deltagerne, de er jo medlem alle sammen af en klub. Og så er der jo hjemmesider i Dansk Automobilsport Union, hvor man kan se løbskalenderen, og der er så tilmeldingsblanketter, og så foregår det helt online. Ja, i år er der 28 deltagere, og det har ligget ret stabilt på det i nogle år. Og det består jo af, at vi har tre prøver derude, som vi kalder det, som ligger lige efter hinanden ude i brudet. Og dem kører vi en gang. Og når vi så er færdige med det, så bygger vi om til lang prøve, hvor vi bruger alle tre baner på en gang. Og den kører vi så tre gange, og så er vi færdige, og vi har kørt på.